han en... Jeg havde en chauffør, og den hed Lars. Så blev den kørt over. Tak skal I have, så er der faktisk meget lidt tilbage for mig at sige. For mine damer og herrer, jeg vil godt have lov til at forlade scenen ved at præsentere aftens næste meget talentfulde komiker, Danmarks sjoveste håndværker. Mine damer og herrer, tag godt imod Niels Peter Henriksen! Stiller vi lige herovre. Jeg kan ikke lide noget, der har stået overkrop mig selv. Jeg kan se, hvad jeg sidder og tænker nu. Sorte sko. Sorte bukser. Sort skjorte. Aha. Guldslips. Han har stil. Nej, jeg er ikke i modebranchen. Men jeg kan koordinere. Jeg var på sexmesse her i sommer, da den frekventerede Aarhus. Det er sådan, at jeg har altid fået mange tilbud fra pornobranchen, og jeg havde lyst til ligesom at se, hvad jeg kunne give den tilbage. Så jeg tog på sexmesse for at ligesom finde ud af, hvad der rører sig i det miljø. Og jeg gik rundt der, og jeg fandt ud af, at man ligger 120 kroner for at komme ind og se på noget, man ikke tør købe alligevel. For tænk nu, hvis man mødte nogen, man kendte. De går jo også bare rundt og kigger jo. Men jeg gik rundt, og jeg fandt nogle film af dokumentarer, de karakterer. Der var et par amerikanske Jurassic Park, Cliffhanger, Good Will Hunting, Free My Willy 2. Der var enkelte danske også. Der var en Jeppe på Venusbjerget. Og de dunker i dyrt med Ben Jørgensen og Poul Thomsen. Undergrundsfilm med utrolig spændende lyssætning. Det var det, men det var ikke lige mig. Jeg fandt noget creme på den her sexmesse her. Og nu skal I høre godt efter, mine herrer. Noget creme til at smøre på sit lem, så det bliver større. Det hedder Mr. Big. Mit spørgsmål er her. Følger der en handske med? Hvad er det, hvis man glemmer at tage handsken på? Fum, en stor hånd. Åh, nej! Åh, tag det roligt. For en stor bryst. For en stor øre. Det er farlige sager. Godt lige. Men jeg er i en børnehave til daglig, og... Jeg er tidligere håndværker, og nu sidder jeg her og tænker, Niels Peter, hvad var du for en? Jeg var maskinarbejder, og jeg kan huske den første dag, jeg var i lærer, der møder jeg selvfølgelig min mester, Kuno. Og Kuno, han skal fortælle mig alt, hvad jeg skal lære i løbet af de her 4 år. Og Kuno, han er en rigtig håndværker. Det er ternskjorte, blå overholds, skiftevis en hånd på pikken eller op i røven.
Og han går rundt sådan, det derovre det er en fræser, det derovre det er en drejebænk, det derovre det er en flaske Fernet Branca Minta, og den skal du lære at bunde i løbet af 2 minutter, og pisse i flasken bagefter, uden at ramme siden af. Det er kun kugle. Men vi skal oppasse på, at det ikke bliver for mærkeligt, selvfølgelig. Nej, men jeg er i en børnehave. Ja, det er jeg, og jeg kan godt fortælle jer om den første dag, jeg var i børnehave. Det var en stresset morgen. Det må jeg sige, jeg havde brændt en tung på havregrøn. Min onkulat var lige fløjt ind i brødristeren, og gik helt taget lidt skidt. Men jeg kom derhen, og det går udmærket. På et tidspunkt så kommer en af pædagogerne hen til mig, og så siger hun, nu skal vi have frugt. Jeg tænkte, ja. Og jeg vil lige sige, inden jeg fortsætter historien her, så har jeg ændret navne på de involverede her. Fordi det skal man i år, der skal man have sin ryg fri, når man arbejder i børnehave. Ellers så kører kareten bare igen. Men vi skulle have frugt, og jeg fik 2 stykker pærer, og hun siger, du kan gå ind i puderummet derinde, leger Line og Axel. De må godt spise derinde. Jeg går ind, og jeg åbner døren, og foran mig, der ser jeg Line ligge med bare røv lige i vejret. Axel har lige sat tænderne i, og jeg bliver helt befippet af den. Men Axel, du må også godt få et stykke frugt. Og Line, hun rejser sig op og løber ud bagved mig, og Axel, han prøver at flygte ud gennem en håndvask. Det er helt... Jeg siger, hvad laver I? Hvad laver I? Og så kigger han på mig, og så siger han, ja, vi leger numseleg. det siger Jens, det må vi gerne, bare vi ikke bruger Duplo-klodserne. Bare I ikke bruger Duplo-klodserne! Er det noget, man får at vide, når man køber Duplo-klodser? Er det noget, sælger oplyser en om? Ja, og du skal lige huske på, makker, hvis jeg må kalde dig det. At køber du en Brio, eller slutter, en Duplo frem for en Brio, så holder den jo i mindst 20 år, hvis ikke den bliver brugt til numseleg. Jeg tænker, hvad med alle de andre legesager her på dig? Og nu når vi er ved Duplo og Lego, så har Lego, de har fået deres egen hotel. Lige umiddelbart over for Legoland, der ligger Hotel Lego. Meget fint sådan. Og så kan man jo overnatte der, hvis man ikke lige når til at køre kort den første dag. Vælger at gå op til teorien den næste dag, man kunne forestille sig, at man kom til teoriprøve og fik spørgsmålet, du kører frem mod et kryds. Den foranholdende sidder og hykler. Hvad gør du? A. Begynder at hyle. B. Giver tegn med horn og lygter. C. Bygger hans bil om til en flyver. Hvad man så vil svare, det er jo så op til en selv, at det skal jeg ikke kunne. Men hvis I har nogle planer om at overnatte på Hotel Lego, så er der et par ting, jeg gerne lige vil advare med. Møblementet, det er utroligt hårdt. Masser af skarpe kanter. Meget kubistisk design. Især sengene, de er utroligt hårde for nakken, og sådan store knopper, der ligger på der. Personalet kan godt være en lille smule anstrengende. Går rundt med sådan et stort smil på hele tiden, tomt blik i øjnene, sådan meget langt i hovederne. Lidt ligesom folk fra Pinsekirken. Kan kun finde ud af at hælde op på en måde. Bare lige, hvis I skulle få lyst. Men jeg kan godt se ideen med konceptet. Det kan jeg godt. Jeg kunne sagtens forstå for eksempel sådan en koncern som dem, der laver Barbie, laver et motel-Barbie. Det var bare lige at være kendt der for en weekend. Der er imod væk 300 modeller, man kan vælge. Men Barbie, hun er jo blevet politisk korrekt. Hun har fået en veninde, der siger kørestol. Væk. Og der er bare det, i den børnehave, hvor jeg er, der er ikke ret mange 5-6-årige piger, der gider lege med en duk, der siger kørestol. Og dem, der siger kørestol, dem må du sgu ikke gider lege med alligevel. Altså, så jeg kan ikke rigtig se... Hvad er det for noget, det her? Hvad bliver det næste? Bliver det Action Man får en kammerat, der er hippie? Det er fedt sløringsnet, mand. Kendt som arbejdsløs. Jamen, hvis alt det her politiske korrekthed er, det absolut skal trynes ned over alt muligt legetøj, så savner jeg en dukke her. Så savner jeg en dukke, der hedder Idioten. Og Idioten, det skulle være, så man skulle købe forskellige ting til. For eksempel 3 små fadøl og en lille fodboldtrøje. Så kan man sidde derhjemme.
Nå. Man kunne købe en lille skråring til ham, en lille armbind. Han er kun stive led, god til at gå strækmarsch. Så kunne man sidde derhjemme og skubbe ham ud over en skrant eller... Den dyreste af de her dukker her, det skulle så være den, der hed Kæmpe Idioten. Der skulle være en knap i ryggen. Når man så trykkede på knappen, så skulle den sige: jeg har ret til at være på den liste. Jeg har ret til at være på den liste. Det er Muhammedaners skyld. Ja. Jeg var smut i IKEA, og jeg kan mærke på jer, at I allerede nu sidder og tænker: Niels Peter, du er da ikke IKEA-typen. Det er fuldstændig rigtigt, men jeg bor sammen med min kæreste, og det står i kontrakten, at der er et par besøg der, og jeg kom derud. Jeg lagde mærke til, at det var meget brugt par-ting. Der var utrolig mange par derude. Der var endda sådan en par. Og over omkring glasbord, der var sådan en par. Meget brugt. Fælles for alle de her par, det var, at hun udviste utrolig stor energi. Hun løb rundt og sagde: nej, prøv at se det der herovre, nej, jeg ser den herovre, nej, jeg ser de der små urtepotter der. De ser ud som om de er gamle, men de er det slet ikke. Nej, og den her, den er heller ikke svær at samle, når vi kommer hjem. Og jeg gik så en 1,5 meter bagved, sådan bare jeg ikke møder nogen, jeg kender. Så om han lige havde været inde og lege en pornofilm med Poul Thomsen og Ben Jørgensen. Lige pludselig så står min kæreste. Så siger hun: Niels Peter, jeg har lige set sådan en svensk skærgårdskommode i afsyret blågran. Den er simpelthen bare så sød, den skal vi bare have. Den skal vi bare have. Sådan en afsyret blågran, du ved godt, den kan stå lige der, når vi kommer ind, der kan den stå derovre, den er bare så sød, den skal vi have. Og der må jeg sige, der knækker filmen. Og jeg siger: prøv at høre her, skatter. Vi skal ikke have nogen svensk skærgårdskommode i afsyret blågran, med mindre den kan punktsvejse under vand i 4 forskellige hastigheder. Og jeg er jo tidligere håndværker, så jeg vidste godt, kun fandtes i en model med 3, men det sagde jeg slet til. Vi kørte så hjem, og vi har været ved at ligesom indrette eller omdekorere vores lejlighed på ny. Og det er jo heller ikke noget, man bare lige gør. Nej, det kræver store overvejelser. Jeg kan huske, da jeg flyttede hjemmefra, det var noget med fjernsyn der, sofa her. Så var det ligesom, det var indretning nok for mig. Der var flere, der levede efter den der: jo større fjernsyn, jo mindre møbler. Det kunne godt bruges. Men det er, sådan er det ikke i dag. Der er skrevet bøger om det, og det nyeste, det er den kinesiske filosofi om indretning. Funktion og sådan noget. Og det har noget at gøre med, at hvis man har et vindue i østsiden af huset, nej, det duer ikke. For så kan dragen flyve igennem. Jo. Hvad satan var det? Så lige... Ring efter tømmeren for satan og få det blænget, det der, vi kan ikke... Og hvis man vil have et fyre 6... Jamen, der er ikke nogen køreplan, de kommer bare. Hvis man vil have et fyre 6-liv, så skal man sove i syd. Hvis man vil have karriere og energi på jobbet, så skal man sove i nord. Hvis man vil have ro om aftenen, så skal man sove på sofaen. Jeg tror, det er det, det går ud. Men man finder også ud af nogle ting, når man flytter sammen med sin kæreste, som man ikke anede, da man boede hver for sig. Jeg fandt for eksempel ud af, at min kæreste, hun spiser slankepulver. Jeg tænkte, det var da noget pis. Jeg kan godt lide, som hun er, men hun åd det der slankepulver. Og jeg tænkte, jeg vil godt tænke mig at drikke lidt, så jeg tog nogle hundekiks. Kørte dem igennem blender, og så byggede jeg det ud med slankepulver. Måske ikke en skid, hun åd det stadigvæk. Ingenting. Indtil jeg klødte hende på maven en dag, så gjorde hun sådan her. Jeg tænkte, det er jo sgu sødt nok, så jeg sagde sgu ikke noget. Min kæreste, hun kan også snakke i telefon, se fjernsyn og lakere sine negle samtidig, uden der kommer neglelak på fingrene. Jeg ved ikke, hvordan hun gør det.
Det er fantastisk. Men maler en 15 kvadratmeter væg, uden at hende selv, fjernsyn og telefon får samme farve. Det er fuldstændig umuligt. Så jeg satte hende til at male en dør med sådan en lille pensel fra en neglelaks. Det gik fint. Indtil hun blev døren af. Den skulle rystes til den var tør. Der må jeg nok sige, der trængte til noget frisk luft, og jeg spurgte, om hun skulle med. Hun blev liggende på sofaen og lå og spise slangepulver. Det var fint nok, men vi skulle have et nyt køleskab, og jeg kører ned til en af mine kammerater, som har en iskrammerforretning, og jeg kommer ind, og han kommer hen til mig, og så siger han, Niels Peter, jeg har simpelthen, jeg har gjort fuldstændig vanvittigt i dag. Jeg har ansat en pusher. Nå. Ja, men han skal bare, du ved hvordan han skal bare stå på afdelingen for hårde lille, og... Jo, men han skal stå og hænge lidt, og så skal han, når kunderne kommer ind i butikken, så skal han sige, nå, hvad så? Skal jeg have et gavn? Skal jeg have et gavn? Han er skidegod, han sælger det hele, der, ikke? Jeg købte så et atlas, så kunne jeg jo finde hjem igen. På vejen hjem, så... vi skal have nyt fjernsyn, og det har jeg ligesom meldt mig til, at det vil jeg godt stå for. Fordi jeg har det sådan, at når jeg skal ud og købe fjernsyn, anlæg, et eller andet i den kategori, så sætter jeg mig helt vildt godt ind i, hvad det er, jeg skal ud og købe. Jeg ved alt om produktet. Jeg ved mere end producenten gør. Jeg har været i Nepal og besøgt de børn, der laver det. Jeg ved alt. Det skal bare være sådan, når jeg går ind i forretningen, så skal jeg kunne sige, jeg skal have den der, og jeg skal ikke have den der, for den virker ikke til den der, og du ved det godt. Færdig. Ud. Så skal det bare være. Men når jeg går ind i sådan en forretning, og døren har sagt, så bliver jeg fuldstændig dum. Så jeg fatter ikke genskid. Og det siger sælgeren, han farer i flæsket af mig, ikke? Han siger, hvad så skal du have sådan en her over? Den her, den har fået pneumatisk-styring, og der er garanti, og det er er det hot, det er det nye, det. Hvad så skal du have sådan en? Marker, må jeg kalde det. Ja. Jeg tror, hvis jeg siger, jo, det... Jo, det var noget i det, jeg havde tænkt på. Grunden til, jeg ikke fatter, hvad han siger, det er fordi, han har sådan en lille satan her. Sådan en lille en her. Og de skal altid stå sådan her, når de snakker. Hele tiden, så står det sådan her, ja, den her over, den har pneumatisk styring på, det har der garanti på, hvad så skal være sådan en. Og jeg kan ikke koncentrere mig om de to ting, og jeg hører kun det her. Så jeg ender op ved kassen, med en kasse, og får betalt, og går udenfor, og så snart jeg går udenfor, så kigger jeg på den, så siger jeg, satans, og så flyver bongen væk. Jeg er gået hjem med den der kasse der, og får pakket ud, og ser, at det er sådan et 20-tommer sort-hvid monofjernsyn. Min kæreste far i flæskedæmmer og siger, den der kan vi da ikke se Titanic på. Jeg siger, nej, det kan vi ikke. Men så var det, jeg kom i tanke om, at jeg havde været på sexmesse. Og der havde jeg købt noget creme. Så jeg tager lige et par gummihandsker på, så får fjernsynet skulle lige en tur. 32 tommer surround helvede. Yeah. Det er gode sager. Naboens chihuahua fik også lidt. Fantastisk. Men nu skal det jo heller ikke blive for mærkeligt, det her. Det skal. Men det har været en god sommer, det har været en varm sommer. Mine indre kontinentalplader, de har virkelig skuret mod hinanden. Jeg har tænkt meget, og jeg kom til at tænke på noget, min mor altid sagde til mig, da jeg var mindre, da jeg var barn, boede hjemme. Hun sagde, Niels Peter, hvis du sveder, så skal du bare ligge helt stille. Det prøvede jeg så at efterleve en hel del år, og jeg kan huske på et tidspunkt til eksamen i folkeskolen, der troede sensor faktisk, jeg var død. Hun havde glemt at sige til mig, at det kun galt, hvis det var en sommeraften, jeg lå i min seng og ikke kunne sove og svede, så skulle jeg ligge helt stille. Min far tilføjede, så er det jo heller ikke forbudt at tænke selv. Men på et eller andet tidspunkt, så går det op for en, man kommer til at ligne sine forældre. Eller i hvert fald sin far på et eller andet tidspunkt.
men som bliver mere og mere ham. Og det gik op for mig, da jeg flyttede sammen med min kæreste. Og jeg tænkte, jeg er en voksen, moden menneske. Og jeg tænkte, jeg kunne godt blive gift med min kæreste, og jeg spurgte hende så, men stillede så det ultimatum, at hvis jeg skulle giftes med hende, fordi jeg synes, at jeg var ligesom moden nok til at spørge hende om det, så ville jeg have en ny racerbane. Den Lupe, den var fed. Altså en sølvgrøn rød bil, det var fed. Og hun sagde så ja, og vi skal så giftes her til sommer. Vi skal giftes her til sommer, og når man har besluttet sig for det, og man har fortalt det til de nærmeste 200-300 bekendte, så dukker der spørgsmål op, som man aldrig før har hørt i den sammenhæng. Sådan noget som, har I bestilt tid? Jeg sagde, nej, mit hår skal være sådan. Det er en del af mig. Men har I bestilt tid? Jeg vil presse dem. Nå, nej, det skal jeg sgu nok, det tager jeg mig af. Det er klart, det er bare lige. Jeg tror også, det var bare lige noget, man gjorde. Og jeg tog ned til kirken i Viby. Jeg er fra Viby. Ja! Men og jeg tog derned, og det var ikke så let. Det var lidt ligesom at møde mafiaen. Og den første, jeg møder, det er Kordegn. Og han siger sådan her ud. Hvad så? Snakker du til mig? Snakker jeg til dig? Snakker du til mig? Hvem snakker vi til? Om der er nogen, det kan du bande på der. Snakker du til mig? Jeg snakker til dig. Så hør efter. Hvem vil du snakke med? Vil du snakke med ham? Jamen, så kom med her. Nu er det mig, der snakker. Det er ikke dig, der snakker, du skal snakke med. Okay? Så kom med her. Kom ind til ham. Du vil se præsten, så kom ind til ham. Du okay, du snakker. Kom med mig. Er der nogen, der ikke forstår det? Kom så. Kom med mig. Jeg kommer ind til præsten, og han sidder sådan en lille lummer kontor. Skrivebord fylder det hele, nedrullet patienter, stor læderstol, han har ryggen til mig. Og da han vender sig om, så... Kom her. Op med hovedet, kom op med hovedet. Så du vil gerne gifte, så? Okay. Hvor bor du nu? Ja, hvor bor i Aarhus? Det er ikke mit sovn, jeg kommer lige. Altså, du er fra Viby, okay? Okay. Viby skole, okay. Du er familie, okay. Jeg kan huske, din far, han lavede en gang vores rustvogn lidt. Du har også, du kommer og spørger mig, om du kan blive gift med mig. Jeg kan lide, du bor også, du har også. Kom her. Kom her. Der vil jeg nok sige, der var jeg lige ved at lægge stille på et tidspunkt. Det var... Men når man så har besluttet sig for det, og det bliver så et sommerbryllup, og så dukker der så skal man jo holde styr på en fandens masse traditioner. Alt muligt. Så der er så noget som en af traditionerne ved bryllupsfesten, det er, at man klipper det yderste af gommens sok. For at forhindre ham i at gå på frierfødder igen. Eller få grønne hoser, som det også hedder. Altså kort sagt, forhindre ham i at være sin kone utro.
Og det er, jeg vil sige, det er noget med, glemmer de det, så er det i orden. Det, vi kan ikke gøre, han er gået, vi kan ikke gøre noget. I glemte det. Han ligger bare ude i hængen, vi kan ikke gøre det. Ej, vi glemte det! Husker de det? Kan ikke gøre, så må man ikke. Jeg mener, det er nok noget, man godt lige kunne have informeret lidt mere om det der bryllup. Jeg tror, det kunne have reddet en del ægteskaber. Det er bare noget, jeg tror. Så er der så noget som, brudekjolen. Og det vil jeg godt sige til alle dem, som ikke har fri til deres kæreste endnu. Cirka 30 sekunder efter, ja, det har lyttet, så siger hun, og brudekjolen, den må du ikke komme med ud og købe. Du må ikke. Nej, du må ikke komme med ud og købe den. Ej, det var ærgerligt. Ej. Jeg er altid med derude og købe tøj. Hvorfor ikke det? Du må ikke. Ja. Hvad er det, man går glip af her? Man går glip af sin kæreste. Måske hendes mor, x antal veninder. Og den største østrogenrus nogensinde. Prøv den samme kjole i 4 timer. Jamen, jeg mener, her kunne man godt tænke lidt på farven. Altså, nu har vi valgt at holde vores fest i Tørring Action Park, så er vi skide upraktisk. Ja, jeg er tidligere håndværker, jeg vil godt have lidt praktisk. Så er der så noget som bryllupsmiddagen. Det er også, det kan man heller ikke bare lige. Men det er jo et sommerbryllup, så vi har besluttet, hvor det skal være noget nemt, noget man lige kan pære sammen, når det ikke falder for tungt. Så det bliver nogle frugtsalat og nogle koldskål. Jamen sådan er det. Og vi har så besluttet, at for at alle skal være tilfredse, så må man tage lige så mange kammerjunker, som man er gammel. Der var det så, min mormor brød sammen. Det kom i 90. Sådan bliver det. Sådan er det bare. Hvad er der ellers tradition? Så er der den med risene. Vi kender den alle sammen, hvor brudeparret kommer ud, man kaster ris. Det er et frugtbarhedssymbol. Det er noget med risene nede på jorden, de gror og kommer nye ris op. Eller sådan en cyklus noget. Eller andet. Men når man står der og kaster ris på et brudepar, så er der altid en eller anden idiot nede bagved, der skal sige, I skal ikke bruge ris, I skal bruge fuglefrø. Fuglen kan ikke tåle risen. De får hård mave. Men prøv at høre her, din nar. Nu har vi altid kastet ris i vores familie, og hvis du ikke holder kæft, så får du et kilo i nakken, okay? Jeg skal bruge fuglefrø. Okay. Jeg skal ikke have mejseboller i nakken til mit bryllup, okay? Idiot. Alle fuglefrø. Hvordan helvede har man fundet ud af, at fuglen ikke kan tåle ris? Der er kommet en cykel en ornitolog lørdag efter et bryllup, så han set sådan en chak på 8 grøsbuer stå og drikke samarin og brække sig over med en hæk. Jeg tror det ikke. Jamen, hvad med fuglene? Snakker de ikke sammen? De er bare skide ligeglade. Eller hvad? Men, nej, jeg er til bryllup her i lørdags her. Det er, hold kæft, alt det ris, men det er, jeg bliver simpelthen så midt. Ja. Hold kæft, men okay, jeg har skidt som G i 14 dage, men det er lige mig. Da. Nej, men jeg flyver, jeg har en restriktion her kl. 12. Nej. Jeg tror, det er et problem med sådan nogle fugle. De æder ikke bare det gratis. Ja, der ligger et lig. Lad os pætte lidt i det. Møgdyr. Hvad er der? Så er der sådan noget som polterabend. Det er bare sjovt. Ej, når man så spørger en, hvordan var din polterabend så? Jamen, det var bare sådan en standard. Nå? Tilbud i Føtex, eller hvad? Nej, det var bare som standard. Det var først noget med noget, så var det noget paintball, så havde vi noget bungee jump, så havde vi noget faldskærmsudspring, så var det sådan en tur på sådan en bananbåd. Og så var slut med at gå op og ned og strøg, så havde sådan nogle sjove seler på, så gik jeg og trak med en G, og så solgte jeg svensk mad, og det var faktisk
det er ikke. Men det er voksne mennesker her, det er... Man skal måske giftes dagen efter, eller i hvert fald den næste weekend. Hvad fanden er de skal jeg fulde? Det går helt amok. Kan man ikke bare samle nogle kammerater, sætte stille og roligt, drikke nogle øl? Tag racerbanen frem. Her den med loopet der, det er fint. Første vælge, jeg vil have den røde. Det kan man da godt få ned på, det må vi alle sammen gøre. Nu skal jeg heller ikke stå og spille heldig her. Jeg har da engang været til en polterappen, og det var faktisk sjovt. Vi fik gommen til at spille squash. med sådan en stor dildo op i røven. Ja, det var faktisk skægt. Så bagefter så kom vi så sådan en stripper, så skulle vi have noget at spise. Vi fik noget koldskål og så tog vi 15 kammer i unge. Ja, det var bare sjovt. Men allerede den dag, man flytter sammen med sin kæreste, så kommer der sådan en imaginær boks, der hedder fælles interesser. Den hænger bare sådan svæver. Den rammer en lige pludselig. Og det er så blevet mig pålagt, at nu skal jeg kunne lide at campere. Jo, det der med at sove i telt, det er bare hyggeligt. Ej, det er bare hyggeligt at sove i telt. Især når det regner udenfor, så er det bare hyggeligt. Ej. Nej, det er ikke. Punkt 1, man kan ikke stå oprejst. Punkt 2, man ligger i noget, der minder om spændetrøje. Og punkt 3, man vågner altid ved, at en eller anden herreløs hund står og pisser op i den side, hvor man ligger. Min største frygt, det er, når jeg lyner op om morgenen og går udenfor, så står Karsten Jægersoldat mørk og tvinger mig til i bare røv og kurer ned af en uhøvlet grandret. For derefter at påstå, det giver bedre kammeratskab. Og der må jeg nok sige, der vil jeg godt sige et par ting til Carsten Mørk og andre Team Spirit-idioter og friluftsfanatikere. Vi kender dem. Det er bjergstøvler, det er cowboybukser, smart rullekrave og så pokkers frisk ubarberet. Jeg kender dem alle sammen, ikke? De var så friske. Prøv at høre her. Jeg har ordnet større ting over 2 øl, end splinter i røven har givet kammeratskab. Okay? Det meste af Danmarks mandlige befolkning har ordnet større ting over 2 øl. Jeg nævner i flæng. Jeg var gang til en polterappen. Så skulle gommen sådan en stor dildo op i røven. 2 øl, så var den på plads. En af mine kammerater, han kom i gang til at bolle nabokonen. De gik lige over og snakkede lidt, og fandt ud af det, ikke? Og konen blev sgu glad for øllen. Det var bare 2 ting. Men hvad er det så? Jo. Når andre godt lige, der kan lige smage en lille bitte smule op. Det er hjemmeværnet. Hjemmeværnet. Og de kører deres værvekampagner nu, vi skal have, og vi er ikke dem med madkasser, vi er, Jamen, jeg ved ikke, hvor lang tid har de eksisteret? I 50 år. Og de kan stadigvæk ikke finde ud af at tage den samme uniform på, når de kommer et eller andet sted hen. De ligner sådan en selvbestillet guerilla her. Hvad fanden er det for noget? Så har man fundet ud af nu, at nu skal de sendes ud til verdens brandpunkter som fredsbevarende styrker. Hvordan helvede har man fået den idé? Vi taler her om Danmarks farligste mænd og koner, de fører tankpasser, overskæg og permakrøller. Okay? Men, hvordan er værvekampagnen gået? Ja, kom inden for Poulsen, sæt dig ned. Jamen, du kan så godt gå i krig. Ja, ikke lige nu, du skal lige. Lige. Gå i krig med at fortælle os om, hvad du har lavet og sådan noget. Nå, jamen, ved du hvad du? Nå, men jeg har været det her game her siden 76, ikke? Og jamen, altså, hvad har jeg lavet, ikke? Altså, jeg har her i så sent som 1997, der var der med til at gelejde trafikken ud omkring musikforløbet. Det var sammen med Søren Siving, ikke? Men altså, det var sgu fint nok der. Det løste vi, det er udmærket.
så har jeg været med til at bortspringe fra skorstenen ned på DSB-området. Ja. Så har jeg været 3 måneder ved øvelse, så ligger jeg bevogtet sådan en elstation ude i Hamlet. Jamen altså, man kan da godt sige, jeg ved godt, hvad det drejer sig om, det gør jeg da. Jeg har da styr på det der. Godt, Poulsen. Ja, men du kan, tak for det, du kan gå ud af døren, og du kan bare gå ud til indgangen, du skal følge en røde linje, ikke den gule, så kommer du ned i røntgen, det kan vi ikke have. Den røde linje ud, og så får du automatriffel og refleksbånd ved udgangen. Men man glemmer alt om FN, NATO og andre specialstyrker. Det her, det ordner Palle, Polle og Ruth. Hvordan vil det komme til at fungere? Nu skyder vi alle, nu skyder Palle, nu skyder Polle, nu skyder Ruth. Vi skyder, skulder, og blodet det flyder, så giver os noget krudt. Sindssygt. Men nu skal det heller ikke blive for mærkeligt. Skal vi snakke om det i et emne, vi alle sammen elsker. Vi tænker sommer, vi tænker eng lidt indhegnet, eng med jordbane på, vi er til galopderby. Står der og nyder de smukke hester. Vi kender det. En galophest kommer, de falder og brækker benen, bliver skudt. Man skyder jo heste, sådan er det. Og så kan man stå nok så front ude ved rækkeverket og sige, jeg ved ikke, om den ligger blød her, jeg ved ikke, om du har lige den. Der ligger sådan en galophest 2 millioner her, jeg ved ikke, om den skal have det. Hey! En galophest fra det til, hvad fanden gør det? Det skulle da også der have fået den. Vi laver sgu da bare en ny, men det skulle ikke have. Jeg tænkte, det er interessant princip. Hvad nu, hvis man overfører det på en anden sportsgren? Cykelløb, for eksempel. En cykelløber. Pisse besværligt egentlig. Nej, den skaver. En cykelrytter. Er dopet. Ja, det er om han skal ligge blød her, eller det er ham der Sylle der ligger blød, han blev det er rimelig meget. Skal han det? Hey, en cykelrytter fra eller til, hvad fanden gør det? Det skulle da også der have lavet dem, det skulle da også der have fodret dem. Hey, det skulle da lige meget. Jeg kan godt se, hvor jeg nu I sidder og tænker. I ved ikke, om I skal grine eller græde. Jeg står her, jeg rammer jer med sandheden. Jeg rammer jer med debatten lige i hovedet. Ja, det er ikke sjovt. Det er stand-up. Ja. Men ellers med heste, nu når vi er ved det. Så hvad slags heste er der ellers? Så er der sådan noget som ungdomsskoleheste, altså heste tilknyttet en ungdomsskole. Det må være noget af det mest vanvittige for en kræk at være. Stå dag ud og dag ind og høre på, hvorfor Tanja hun slår med ham til halvballet. Og hvorfor Per han brækkede sig her, og der kommer en eller anden tosk ind og siger, jeg har lige været ude og se, der var en, der skød sådan en hest. Og så har jeg engang læst i Mix, at der var en, der blev gravid med sådan en håndbruser. Det er rigtigt. Jamen, det passer. Nej, ellers så var det bravo, jeg ved ikke. Det kan godt ske. Jeg forstår sagt med godt kring, at vi er sindssyge. Oven i alt det der, så er der en eller anden idiot, der engang har døbt den Sultan eller Tarzan. Selvom det er en hobby. Det svarer lidt til at kalde Lene Siel for Brian Nielsen. Hvad ellers er heste? Så er der de sejeste heste, der nogensinde er gået på dansk jord. Det må helt sikkert være dem, husaren brugte. Forreste linje, officer på ryggen med sabel ligger, og det er bare mink falder til højre og til venstre, og kanondrøn, og
De der heste der, de var jo skide seje, og de vidste det. De vidste, at de var seje. De vidste, at de var nogle mean motherfuckers. Kæft, jeg er en sej hest. Ja, pisse. Jeg tramper bare på min død. Sådan lidt. Altså. Jeg kom til at tænke på, hvis der nu står sådan en husarhest i en stald, dagen før et stort slag. Han står og han tænker, det bliver fedt i morgen her. Men i løbet af ugen, der har han alligevel brændt lidt varm på en lille hoppe, der står lidt længere nede. Han har sgu fået krøllesko i. Han synes ikke rigtigt. Og så han bytter med en af de andre heste, og dagen brænder så, og så sidder officeren over skrevs på hesten, ikke, og siger Henry! Og så gør hesten sådan her. Jeg tænker, hvad satan? Hvem har taget min hest? Samtidig, et andet sted i Danmark, er der en dressurrytter, der får et hjerteanfald. Og bare en tanke. Inden der var kontinentalplader, har skruet virkelig med. Ja, sommers, det har det. Men det har været en skidegod sommer, det må vi sige. Den har været lang, den har været varm, den har været dejlig. Men der er en ting med den danske befolkning, når de første solstråler de kommer i maj i juni måned, så går de fuldstændig amok. De render rundt og råber og skriger med, vi skal ud og bade, og vandet det er 15 grader varmt. Nej, det er ikke. Det er 15 grader koldt, okay? Min pik, den kommer til at ligne det indvendige gevind på en 40-vægtspære, hvis jeg går ind i vandet. Men jeg må sige, jeg bor under for presset. Venner, familie, konen, kæresten, alle. Konen? Hvad dato har vi? De rendte alle sammen rundt og nu skal jeg ud og bade, vandet 15 grader varmt, nu skal jeg have noget sol på kroppen, farve på kroppen, Niels Peter. Og jeg vil godt indrømme den her lille lukkede kreds her. Jeg er ikke den store strandløve. Jeg er mere som en strandloppe. Men jeg tænkte, okay, jeg prøver. Jeg kørte til stranden, og så er der lidt, og jeg tænkte, det går sgu godt det her. Så blev det så for varmt inde i bilen, når jeg gik ud på sådan en strand. Jeg stod der, jamen jeg har aldrig brugt det der med lille G-streng, stor overkrop nede i vandkanten. Det har jeg aldrig brugt, det er sådan, vi har brugt det omvendt. Jeg står der i min Bermuda Shorts model 87 for vasket neon. Ja, Niels Peter, du er sgu en syg, ikke? Så kommer der en mand hen til mig, og så siger han, goddag, jeg kan se, når storken den uddør, er du den med de tyndeste ben. Og det er lige nøjagtigt der, hvor jeg gerne vil hen. Man må gerne gøre grin med tynde mennesker. Det må man altid. Alle dine magre jagthunder, og du piver i modvind. Italiener skjort, er der spaghetti ud af ærmer, der er kæft gasskæg. Det må man gerne, ikke? Men begynder man at gøre grin med store, fede, svede erotisk bullede mennesker, så får man altid den der, du holder dig så godt. Du er så slank. Og du kan spise en flødekage uden at tage på. Ja, og jeg kan se min pik, når jeg pisser, og det er jeg glad for. Så tager jeg og sagde, at den skal sætte i der svævende konge her. Macho. Så kigger han på min overarm og siger, at det eneste, der er plads til det her, det er en styrtdykkende solsort.
til fester, til koncerter, så står jeg altid der, hvor folk skal forbi. Det er ligegyldigt, om jeg står i et hjørne bag ved en gravko. Så kommer der nogen. Flygt dig! Hvad skal man? De der store læs, de tiltrækker simpelthen af min lille tørre krop. Så jeg tænkte, hvad kan jeg gøre for at afhjælpe mig selv med det? Hvordan kan jeg hjælpe mig selv i den her situation? Er jeg selvhjulpen? Det synes jeg. Så jeg købte mig en fluefanger. Nu sidder I og tænker, Niels Peter, hvad skal du med en fluefanger? Du med dit stand-up, du med dit, jeg får ølene til halv pris. Hvad skal du med en fluefanger? Jamen, jeg tænkte, kan den lære noget af mig? Kan jeg lære noget af det? Drama. Kan I følge drama? Ungen på højplan. Drama. Kan I hjemme sætte den til? Lære noget af den. Jeg tænkte, hvis jeg bliver ligesom den, kommer de for tæt på, så er det væk. Måske ikke en skid. Intet. Lige pludselig, så kommer der en flue. Død. Der går det op for mig, Niels Peter. Det der, det er ikke legetøj. Det er en dræbermaskine. Mit spørgsmål er her, at nogen har tænkt på fluen. Hvor er den på vej hen? Hvor er den her? På vej hjem til konen og madikerne. Det er en lortedag på mødingen. Vi snakker ikke om det. Det er et tabuemne. En af mine kammerater gjorde rent efter selvmord. Okay, det faldt Carl Berger, men alligevel. Tabuemne. Jeg havde engang et par mørke lille flansbukser med læg i foran. Nu når vi er ved tabuemnerne, så kan jeg lige så godt indvige i mit gamle job. Også lidt af et tabu. Jeg kunne godt tænke mig at blive ham, som prutter i pakkerne med vakuumpakket kødpålæg lige inden vi bliver lukket. Næste gang I køber en hamburgerryg, en flæskerullade, prøv lige at lave den der. Han findes derude! Det kunne være mig. Tabu. Men jeg har længe gået og drømt om at udtrykke mig på en måde, som ikke indeholder de skrevne ord. Sådan lidt mere en alvorlig side af det her stå på scenen. Og jeg vil gerne udtrykke mig via et rørinstrument, som de australske Aboriginals har udtrykt sig igennem i årtusinder. Instrumentet hedder en Er der nogen, der ved, hvad den hedder? Jeg tror, det lyder sådan her. Jeg kan se, hvad I tænker. I duperede, I tænker, Niels Peter, hvad fanden var det? Derfor tager vi lige mere. Det er sådan her. Termokende. Det er noget, jeg har arbejdet med her i sommer, så jeg synes ligesom,
skulle have del i. Men julen, den nærmer sig. Det må vi må erkende det. Den har været i salen længe. Når det drejer sig om julegaver, så er det jo noget, vi alle sammen, bare man siger ordet julegaver. Julegaver, bløde bakker, hårde bakker, julegaver, og man kan dufte brunkager, når man siger, dufter, Jeg fik en gave en gang af min moster, som hed, det var en bog, den hed Tegl, ikke bare rødt og gult. Den skulle byttes. Jeg gik ned til magasin og lagde den på skranken og sagde, jeg vil godt, den er byttet. Og hun siger, har du ID? Jeg gik lige til magasin. Jeg vil godt, at den er byttet. Har du ID? Hvad fanden er det for noget? Har du ID? Hvad regner det med, at vi stjæler julegaverne fra en anden juleaften? Onkel Per sover, tag indlægget. Virker det også den anden vej? Nej, du kan ikke købe den der køkkenkniv der, fordi du er under 15. Jamen, der var min mor. Hun ønsker den der køkkenkniv. Det har været en hel dag, den har været helt heldig. Jeg har set den, der blev skudt også. Det var ikke mig, det var en hest også, der døde. Altså, nu må jeg ikke købe en kniv, det må slå mig ihjel. Altså, en ostehøvl. Jeg synes, det er noget mærkeligt noget. Det synes jeg. Men nu når vi er ved jul, så er det så, jul, og man kan dufte det der græn, ikke? Duften af græn, duften af græn, brændt juletræ, og man siger jul, 4 nye Viborg-dæk, det hele det, det er bare dejligt, flæskesteg, og har man sagt jul, og har man sagt flæskesteg, og har man sagt, det ene og det andet, så må man sige Jesus. Det må man må sige Jesus. Og når man har sagt Jesus, så må man også sige Pinsekirken. Og der er 2 ting, jeg ikke forstår ved Pinsekirken her. Det er punkt nummer 1. Man kan altid ringe ind til deres programmer. Af en eller anden mærkelig årsag. Deres bibelquiz. Tro, hold dyster. Svarer man rigtigt, får man et lys tændt. De har fingeren på pulsen. Sidder sådan en lidt bagude med stor hvidt skær, alle svarene kan det lide. Ingen former for fusk der. Der kan man ringe ind. Man kan ringe ind til deres ungdomsprogram, som hedder Collage. Som handler om keramik uden drejeskive. Hvad fanden skal man ringe ind for? Goddag, jeg har lige fundet noget ler. Nå, okay, farvel. Jeg forstår det ikke, men jeg tror, at hvis man giver dem et kodeord, så kan de stille en videre. Hvordan vil det lyde? I sidder og tænker, Niels Peter, nu bliver det her godt nok for mærkeligt. Det her er fuldstændig meget. Det vil lyde sådan her. Og bare det er meget spændende. Og bare han tager. Eller bare hun tager, en eller anden i hvert fald. Ja, hej, det er Gud. Jeg er lige ved at lave et bjerg, men længe besked, så kommer jeg op i dig og siger noget hej. Hvad nu hvis de en dag kom til at stille en den forkerte vej? Så har han løbet ikke sidste gang. Ja, hallo, det er Richard Raumald. Jeg sidder lige og leger med kæmpe idioten. Punkt nummer 2, jeg ikke forstår ved Pinsekirken. Det er deres præster.
deres prædikanter, eller hvad fanden de nu kalder dem. De skal altid snakke sådan her. Det er dejligt at se så mange mennesker her i aften. Halleluja! Halleluja! Alle mennesker her i aften. Jesus vil komme til jer i aften. Han vil komme til dig. Makker, hvis jeg må kalde det. Han vil komme til dig. Jesus vil komme op i dig. Han vil komme ud over dig. Du vil blive våd med glæde. Halleluja, Lord. Halleluja. Kom. Hey, halleluja. Halleluja, Lord. Halleluja. Han er lov, han er prisen. Han nu har en tamburin, lad os få gang i festen. Halleluja. I får lidt af det der. Halleluja. Halleluja. Jeg fatter det ikke. Tak skal I have. I har været pizza-vinyl.